Vi servicerer flere forskellige industrier med vores læder, i og med at læder indgår i rigtig mange produkter. Og vi kan sagtens se, at der i visse industrier er et lidt øget pres på at få tilgang og adgang til vores data, fordi det simpelthen går hen og bliver et konkurrenceparameter for at kunne vinde, lad os sige, en ordre.